XLC Scarface Cabernet. Det er en lille smart lås, man kan have i sin baglomme. Jeg vil ikke sige, at du skal låse din cykel med den. Så skal det kun lige, fordi du er væk i 20 sekunder. Din cykelhjelm kunne den også bruges til. Så, men den er i hvert fald nem at have i baglommen, og så er det med kode på. Let og elegant. Kan den også blive sendt til dig? Du ved, hvor vi ligger. Det er Dannebergs i Rødgruppe.